Hej, velkommen til denne video. I dag så handler det om to billeder i fotografbilledet og rødder sensor. Så husk at like, subscribe denne kanal. Så gør det nu. Så lad os gå igen. Kom og stå vand nu. Jeg er nødt til minus 2. Så. Yes, det er sjovt. Du må til at køre elevator nu. Må ikke se her. Så er vi på vej op. Hvad så, hvis I så? Luksus. Vi kører lige nu op. Lad os gå. Hvad skal vi tage så? Store, så står der Deutsch på fritter og... Skal jeg bare sodavand, eller? Så ikke sodavand der, Deutsch. Nu står der pomfritter. Vi tager bare den normal. Og så skal vi have deep. Mayonnaise. Hvad? Hvad? Jeg tager bare mayonnaise, så. Bare én. Fint, vi tager én der. Var det det? Ja, og så bare en ekstra burger til den. Har vand. Der står vand. Se hvad jeg har fundet, guys. Kender du det, chips? Alexander Husum og den her. Og den der, som jeg ikke smagte med. Luksus. Så kører jeg på rullertrappen lige nu op. Og op lige nu, og så kan vi se springvandet i rødder centrum. Jeg står lige nu på rødder centrum. Se her. Så lad os gå. Se derovre. Altså, tak fordi I ser med alt det der video. Husk at like og subscribe. Alt det der ting. Så vi ses. Hej. Hey.